under armene. Nummer 1, 1, 2, 3, 4. Den består af, hele første linje, den består af højre og under armene med højre, venstre og tag med højre og slå med højre og tag med venstre. Og når du slår med venstre, så kaster du også med højre. Og det er kun en halv omgang med højre. Så vi har altså en 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og og 3 og 4 og 5 og 2 og 3 og 4 og 5 og 3 og 4 og. Der kommer lige et ekstra ting i linje 2. Der kommer lige 5 slag først. 1, 2, 3, 4, 5 og så kommer lige 1, 2, 3, 4, 5 igen. Og så kommer der lige et 2 flam. Der er altså et lille højre, stort venstre. Og lige venstre, stort højre. Så vi har altså først 1, 2, 3, 4, 5.